us on a man, a golden calf we have a hand. They call us on a son of man, a golden calf we have a hand. The andra peoplen jeg, til skole tog med en dag. Men klokke blev vi ikke der, for det er super værd. Men klokke blev vi ikke der, for det er super værd. Vår præste har og blev så glad, hver gang jeg læste med hans far. Og jeg får hver en gang jeg søn, kom til at holde mine ord. Og jeg får hver en gang jeg søn, kom til at holde mine ord. Så kom en dag, han sagde til mig, jeg synes fest, vi godt om dig. Jeg blev så lykkelig en stund, at just i dag, jeg på mig. Jeg blev så lykkelig en stund, og just i dag, jeg på mig. Så kom en stund, der rejser ud, og jeg har hans kæk og strøm på nu. Og sen jeg aldrig mere så, for præstingsfeste hjemme fra. Og sen jeg aldrig mere så, for præstens lyst vil hjemme fra. Og mange år der ikke kom, med påsen bredt fra præsting om. Er håring vaplet kapillar, og gifter af han årlig drar. Er håring vaplet kapillar, og gifter af han årlig drar. Hvem kan få nok og fejre, når hun er smuk. Men min far, der sagde jeg nej, og når din fejre lad til mig. Men min far, der sagde jeg nej, og når din fejre lad til dig. Den sidste var en engel, så blev jeg som min tænkt og kan. Men han blev sygt op og højt død, og den var død, og Per var med. Men han blev sjøk og han blev, og den blev blivet og blev var med. Nu sysler jeg med tør og flød, og skænker mig en kaffe tår. Så ensom holder jeg omkring, og ensom går jeg i min seng. Ja, ensom holder du omkring, og ensom går du i min seng. Til hver en pibe vil jeg sejle, som tænker på og gifter sig. Kan du den bedste ikke få, så lad den næste ikke gå. Kan du den bedste ikke få, så lad den næste ikke gå. Det er Havsted Pibe. Det er næste motiv, men så er det godt bud.